Her ser du en standard Android-telefon, og der er ikke installeret noget på den, så den er som den var, da jeg pakkede den ud af kassen. Jeg vil vise dig noget, som du kan finde i SMS-indpakken, så den åbner vi lige. Og her kan du se, at jeg har modtaget 2 beskeder, en den 17. januar og en fra 7 minutter siden. Den nederste fra den 17. januar, den er fra teleselskabet 3. Den kender du nok, det hedder en sms, så den kender de fleste. Den lige ovenover, det er det nye sms, og den er fra Verdensnaturfonden. Og det hedder en RCS, altså forkortet Rich Communication Service. Og i det her tilfælde er det faktisk en RBM, og det er jo RCS Business Messaging. Og det er det, jeg vil vise dig i dag, så du kan se, hvad det er, der kommer lige om hjørnet. Hvis vi starter med at se på den, vi kender, nemlig sms'en fra 3, så har den oppe i toppen en afsender-ID, og det er tallet 3. Og så har den teksten i selve beskeden. Her er det noget om at bruge data i Sverige. Der er ikke nogen urler i den her. Det kunne der have været for at skabe noget call to action. Det har 3 ikke fundet nødvendigt her. Og der er heller ikke sådan lagt op til, at man skal kunne svare. Hvis man skal svare, så skal det være et numerisk afsender-ID, og det er det jo her, fordi 3 heldigt nok hedder et tal. Så i teorien vil man kunne svare her. Havde det været Telenor, så havde det været en alfanumerisk afsender, og så kan man ikke svare. Så er der også den begrænsning, at afsender-ID'et kan maksimalt være 11 karakterer på en standard sms. Men alt det der, det tænker jeg, at du kender. Så lad os prøve at gå tilbage og så kigge på det nye. Og den er fra Verdensnaturfonden, og der er pludselig noget branding allerede ude i starten i indbakken her. Det er en fin lille panda og WWF, logo osv. Så lad os prøve at åbne den og se, hvordan den ser ud. Det ser lidt anderledes ud. Her i toppen er der også en afsender-ID. Det er så WWF, Verdensnaturfonden, der lille logo, og så er der sådan et skjold med et checkmark på. Og hvad betyder det så? Lad os åbne det. Her står der verificeret Google. Det betyder simpelthen, at Google har verificeret, at den her virksomhed er korrekt. Så her kan jeg faktisk have tillid til, at det er Verdensnaturfonden, der har sendt mig den her besked. Og det vil sige, at hvis der er indhold i, så kan jeg roligt klikke på det. Og det er der. Allerøverst har vi Verdensnaturfondens logo, den her panda, og så deres payoff. Hvis jeg klikker på den, så vil jeg få lidt mere information. Her får jeg mulighed for at kontakte dem via et opkald. Jeg kan gå på deres website, eller jeg kan skrive en e-mail til dem. Og jeg kan lige prøve at se, hvis vi vil ringe til dem, så bruger den bare min standard telefon, og så kan jeg lave et opkald på den måde. Hvis jeg går tilbage, så er der også noget, der hedder valgmuligheder, og herinde der kan jeg blokere, hvis jeg ikke ønsker flere beskeder fra dem. Jeg kan også se deres privatlivspolitik, jeg kan se deres servicevilkår, og jeg kan få flere oplysninger. Så her er der mulighed for at interagere med brandet. Hvis vi går tilbage, så kan vi kigge på teksten, og teksten handler om det danske hav, og her vil de gerne have min støtte, enten i form af, at jeg skriver under på noget, eller at jeg donerer penge. Og det er de 2 responsmuligheder, jeg har lige nede under teksten. Og hvis du kigger på skriv under, kan du se, at der er en globus, og det betyder, at det er et eksternt link. Og det vil sige, at min browser bliver brugt her. Hvis jeg klikker på den, så åbner den min browser, og her har jeg så mulighed for at give min støtte til kende på deres hjemmeside. Hvis vi går tilbage, så er der en anden mulighed, det var at donere. Hvis jeg klikker på den, så bliver den leveret, og jeg kan se, at der pludselig kommer respons fra pandaen her. Der er noget med nogle doneringsmuligheder, og den er der så 3 forskellige af. Og nu begynder det at blive interessant, fordi her kommer så indhold. Og det kunne i princippet både være video, det kan være billeder, som her, og så kan det være muligheder for at interagere. Her er der et link til støt hver måned, så er der en respons til støt med en enkelt donation, og endelig er der et link til køb i webshoppen. Så det er sådan de 3 muligheder, de har valgt at tilbyde mig at donere på. Og hvis jeg nu for eksempel gerne vil donere hver måned, jamen så åbner den simpelthen her, og her kan jeg så donere ligesom inden for deres hjemmeside. Går jeg tilbage, så har vi den anden mulighed igen med et link, så det er så webshoppen, og her kan jeg så shoppe løs og støtte Verdensnaturfonden. Men hvis jeg nu bare vil helt simpelt bare
lave en enkelt donation, så klikker jeg på den, og så bliver det en aktiv, den bliver leveret, og der kommer et svar her. Så spørger den selvfølgelig, hvor meget jeg vil donere. Jeg kan vælge bare at klikke på de 100 eller de 500, hvis det beløb passer, men jeg kan også vælge at sige, nej, jeg vil egentlig hellere donere et andet beløb. Jeg havde tænkt 200 kroner. Den spørger så, den beder mig om at skrive det. Godt, så skriver jeg 200 og sender det. Og så siger den tak allerede, det var pænt af dem, og hvordan vil du så betale de 200 kroner? Her kan jeg vælge mellem MobilePay, jeg kan vælge en telefonregning, og så kan jeg afbryde sessionen, hvis jeg pludselig tænker, at jeg vil donere noget andet. Men hvis jeg klikker på MobilePay, så åbner den min MobilePay-app, jeg swiper, og jeg har doneret penge. Hvis jeg vælger telefonregning, så gør den det, at den lægger det på min næste telefonregning. Der sker altså det, der hedder en operator billing i baggrunden, og så takker den for det. Vi kan godt prøve operator billing her. Jeg ser telefonregning, den er leveret. Pandaen siger tak. Det kommer på din næste telefonregning, og så siger den, have en dejlig dag. Så det her er en helt ny måde at sende sms'er og interagere med kunder på. Og man kan godt forestille sig, hvordan det her kan bruges til alt muligt andet. Eksempelvis kunne det være et energiselskab, der sendte ud, at ens elforbrug er steget, og så kunne man lægge nogle forslag ind til, hvordan man kunne reducere sit strømforbrug i sådan nogle forskellige videosnippets her. Det kunne også være en frisør, som er blevet syg, og her kan man så vælge nogle andre frisørs tider. Eller det kan være, at et leveringsselskab skal ud med en pakke, og så kan man vælge, hvad der skal ske med pakken, hvis man ikke er hjemme. Alle mulige ting. Der er fri fantasi her, men der er i hvert fald masser af muligheder for at have dialog med kunder, og der er også muligheder for at lægge salgsoptimering ind i sådan en her. Så den tror vi meget på hos Viatel, og hvis du også tror på den, så skal du bare tage fat i mig, så hjælper vi dig i gang.